Derfor man skal vælge Scania opbygning til at bygge sin nye bil, jamen det er fordi, at vi har et kæmpe netværk blandt andet. Vi har jo 17 afdelinger i Danmark, og har vi bygget en ny bil, jamen så står vi jo inden for det arbejde, vi har udført, og den garanti, vi yder, den gælder selvfølgelig også i vores andre afdelinger. Goddag. Hej, Victor. Velkommen til Danmark. Tak. Velkommen. Har I haft en god tur? Ja da. Jeg kan sige det her. Jamen, det var dejligt. Nå, skal vi se, om det er i orden? Ja. Vi håber, at det hele det er, som det skal være. Jo, men Det er mange fine detaljer. Ja. Det er super det her, at du kan skifte pladen rundt til bred last og andre ting. Så var det en fin løsning på, at du kunne vippe den ud. Ja, så den sætter lige lidt foran. Det sætter rigtig godt. Men også, at du fik lakeret dit skilt med her, så man ikke kan se det jo. Så har vi lavet sideværn, og det sideværn her, det er så det specielle ved det er, at vi har fået griffen skåret ud. Alle markeringslygter, de er indbygget, sådan så det er ikke noget, der stikker ud, så den er nem at vaske og holde ren. Så har vi landstrøm på begge sider med et lille stik, så han kan lade hans batteri op, når han holder stille. Den afdækker rum her nedenunder. Har du plads til lidt? Ja, det kan der ligge lidt hopper eller kæder eller nogle andre ting i. Rustfri galge, forholdsvis bred og med udskæring i Scania og lys bagved med en refleksplanke inde bagved, sådan så det er reflekterende det lys, der kommer ud om aftenen. Vi fremstiller en bagkogfanger, og her der har jeg kun et ønske om firkantet hellerlygter, og det har han selvfølgelig fået. Det er diodelygter, så når man kører op i Norge, hvor han gør med meget sne, så for at kan holde dem frostfri, så har vi monteret et varmeleme ind i lygterne for at holde dem frostfri. Nummerpladelygter, de er bygget op i, igen for at det er nemmere at holde ren, hvis man går med en vaskebørste, så slår man ikke nummerpladelygterne i stykker, som hvis de var monteret nede som store lygter. Jamen, den er jo så for den gang læderindtræk med masser af lys, diode, streamline plade i midten i bag med lys, diode i loft, spot i loft. Så mange fine detaljer.